Ja, hej med jer, urevenner. Se, jeg har længe haft et godt øje til de her, eller det her mærke her, og det hedder egentlig Selos, og jeg synes, det der er, der findes rigtig mange mærker, der kommer op med modeller, hvor de jo ofte tager idéer fra andre ure af, men jeg synes egentlig, de skal have kredit for at selv at finde på, og de har så lavet det her utrolig smukke ur, dykkerur. Et 3.000 meters, ja, det er jo vanvittigt at tænke sig. Altså, tænk på, hvor trygt det er bare på få 100 meter. Men prøv at tænke jer så på 3 km dybde, hvad der er tryk. Så det er jo noget af et fantastisk stærkt ur. Og mange vil jo så også måske komme med en kommentar omkring, at der er jo ikke nogen, der kommer ned på de dybder, men det er ikke så meget det, det handler om. Jeg tror mere, det handler om, at man er i stand til at bygge det, og så at lave det stadig pænt, men at det kan tåle så højt et tryk, giver jo også nogle kvaliteter til uret i et eller andet omfang. Altså bare det, at tætheden og så videre, og tykkelsen af safirglas, og der er mange ting i det. Om på bagsiden, der kan man se, der er en rigtig fin et lille billede, nærmest af en lille ubåd, og propellen. Ja, den propel kan man faktisk finde hernede i form af sekundviseren, der drejer rundt hernede. Og det foregår godt nok i meget langsomt tempo, men den ligger altså og kører rundt hernede. Og så har man en utrolig smuk skive. Den ser meget mørk ud, men den er ude i sollys og så videre. Den er ufattelig smuk. Jeg ved ikke, om jeg kan få lyset ordentligt ned på, men... Og det er altså en bronzeudgave, selve uret her. Og nogen kan godt lide, at det får lidt patina, og jeg kan godt lide, at det er meget sådan nypoleret. Og det er forholdsvis let, og ellers vil jeg da, altså ofte vil jeg da foretrække, at det får den her patina, og bare får lov at blive lidt mørkere, og det kan også være smukt, men... Selve uret har en ufattelig fin selvlysende del, og hvis jeg lige prøver en gang og slukker lidt for alle de her mange lamper, så lad os lige prøve at se, om ikke vi kan få et lille view på den selvlysende del. Jeg kunne godt forestille mig, at man kan få et lille indtryk af det her. Selve den måde, den lyser op på, den lyser faktisk også op på selve enden her af kronen. Jeg slukker lige den her, eller flytter lampen lidt. Selv heromme på den lille krone, som er en, det er faktisk en krone, der bliver skruet ind og låst, og her kan man så se selve lys, hvad hedder den, de her lys, selvlysende, det er også ude i selve kransen, så det er altså hele vejen rundt i uret her, det ser faktisk ret fantastisk ud, meget meget smukt, og lumen er super i top, det må man sige, så ja, men lad mig sætte lidt lys på igen. Sådan her. Og vi kan også tænde den anden op igen. Så. Imens jeg lige sådan bøvler lidt med det her, sådan der, så kan jeg da sige, at det her ur her er fra 2020. Så det er et... Der findes nogle nye modeller, og I skal prøve at gå ind og se på Selos hjemmeside derinde. Der er virkelig nogle fede, rigtig, rigtig flotte modeller, og de laver altså... De laver virkelig nogle super, super smukke ure, synes jeg. Meget af det, de lægger ud, det er ret hurtigt solgt igen. Så det er ret eftertragtet. Priser, sådan noget, det ligger på... Jeg tænker, at den her, den ligger omkring $740, hvis jeg husker rigtigt. Så det er noget af den størrelsesorden. Så det er ikke dyrt på den måde. Altså det er rimelig okay. Og her har vi næsten 200 gram og på en gummirem, som er meget, meget lækker og et fint, fint spænde med også i bronze selvfølgelig. Så de findes altså også i en ståludgave. Størrelsen på uret, det er 43 mm i diameter. Og højden på det er, jeg tænker den helt op i 17. Jeg har en lille skydelæg her i plastik, så jeg ikke riser uret. Men i hvert fald, hvis man måler herude,
så kommer man op omkring de 43, og højden på uret ligger på, skal lige prøve at se en gang her, ja, vi er faktisk højere, og vi måler på, vi er helt op på 20,56 stykker. Når man måler på den høje del, er det lidt velvede safirglas. Så der er 22 imellem hornene, altså 22 mm. Og jeg har faktisk prøvet at købe en lænke til uret, men den var lige stram nok, så jeg gik tilbage til gummiremmen, og jeg synes faktisk, den er meget behagelig. Men det er altså et ur, der ligger højt på dit håndled. Du skal tænke på, at hvis du har et lille håndled, så vil det nok føles måske lidt for voldsomt. Men da der egentlig er, at hornet sidder meget tæt på kassen, så kan det jo godt være, at også selv med et lidt mindre håndled, der kan du komme godt afsted med det. Så det er sådan her, det sidder på mit håndled, og jeg ved ikke, om jeg skulle lige prøve at lige rette lyset lidt til her. Jeg håber, I kan se det ordentligt. Se, når jeg har det på mit håndled her, så sidder det ikke og wobler sådan. Altså, det bæres tungt, ja. Men på gummi, altså uden jeg har overspændt gummisremmen, så sidder uret faktisk ret godt på det. Men jeg kan selvfølgelig godt mærke, at jeg får en ret tung vægt på håndledet med den her. Så det skal man gøre sig klar. Men altså omvendt, jeg tænker også, hvis du tager det på, og du skal ud og dykke, eller du skal om sommeren til et eller andet sejlsport eller noget, så vil det være helt fint, ikke? Altså det er ikke et, du går med, hvis du har pænt tøj, skjorte og så videre, fordi du kan simpelthen ikke smutte det ind under skjorten, det kan ikke lade sig gøre med den højde. Men altså man tænker på 3000 meter, og det er stadig ikke kugle rundt, der findes altså ure, der er endnu mere voldsomme i størrelsen. Så, men det er altså Seelers, og den hedder egentlig Abyss 3, den er navngivet efter den her The Abyss, som er en film, der handler om fremmede, der bor nede på havbunden, som man er ved at undersøge, og det her vand, de kan styre, gør, at det kan danne ansigter og alt muligt, og en film, der ligger noget tilbage i historien, i tiden. En ret fed film, faktisk, så hvad kan jeg ellers sige? Der ligger et værk, et Seelers-værk, SW260 automatik i det her ur. Så et rigtig fint værk. Og det er kun limiteret til 75 styk. Det kommer i en fin trækasse og et læderetui, som jeg ikke lige viser nu her. Det kan I se på nettet. Men det kommer altså den her trækasse og så et læderetui, der gør, at man kan rulle det op, og så kan man have flere ure med sig, hvis man ønsker det. Yes. Men det tror jeg egentlig var alt fra et dykkerurs ankomst her til mig, og så som jeg altid gør, laver jeg lige en video omkring det. Og hvad hedder det? Det har jo så oven i købet de yndlingsfarver, jeg har. Jeg går de blå ure. Meget, meget smukt, synes jeg. Så. Og hvis I kan lide de her videoer, jeg laver, med, som jo ikke er anmeldelser, det er jo primært bare sådan nogle, hvad skal vi kalde dem, en ure-fornemmelse, hvor jeg kigger på og finder et ur, som I kan prøve at se. Og så selvfølgelig har jeg købt det med glæde, ikke? Men jeg synes, sådan på den her måde bliver det for evigt, og I kan få lov til at finde, hvis I søger på navn, så får I lov til at se sådan et lille view af selve uret. Nu har jeg jo kun haft uret ganske få dage, og jeg kan sige, at lumen er helt i særklasse. Og så er der altså noget helt specielt. Altså skiven er noget sunburst, eller hvad man kalder den her specielle spil, den her blå, der er derinde, den er helt exceptionelt smuk. Jeg tror ikke, man kan vise den på hverken billede eller film. Man skal altså ud og se det selv, den er virkelig, virkelig flot. Og så er der noget ved den her måde, timemarkørerne er anbragt på i sådan en ramme. Altså i det hele taget er det bare så gennemført. Der står ikke en masse tekst på skiven, der er det her set. Og det er sådan set det, og så er der jo den enormt smukke bagkasse også.
Så, men et mega, mega fedt ur. Jeg er meget, meget fornøjet over det. Jeg synes virkelig, det, når jeg nu skulle have mig et dykkerur, så skulle det, så synes jeg egentlig, jeg har valgt rigtig godt. Jeg ved godt, jeg har lidt bøvl med bronze med, at det hurtigt bliver grønt, når jeg går og sveder, men det har jeg så taget med, fordi jeg vil have den her farve. Jeg synes, den er så gennemført flot, og jeg polerer det egentlig op, altså lige tørt af en gang imellem, og så på den måde holder det egentlig i en blanke udgave, hvilket jeg synes er smuk. Så kan vi diskutere, om jeg vil lave min egen remme til det. Det kunne godt være, at jeg fandt på det. Altså, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg synes bare, at det går rigtig godt på den her gummirem. Den er meget, meget behagelig. Og remmen har altså fået lavet det sådan, at der er de her store huller, der gør, at sved og sådan noget ikke opstår på samme måde. Og der er ligesom en afstand ned til os, og det er der faktisk hele vejen igennem uret, så det er yderst behageligt at gå med, hvis man lige ser bort fra vægten selvfølgelig. Den kræver tilvænning, det er der ingen tvivl om. Så. Men smukt er det. Skruekronen, jeg ved ikke, om jeg synes, den er let at få til at fange. Jeg synes, jeg skal bruge mange forsøg for at få den til at fange ordentligt. Og det er faktisk det eneste, jeg synes, jeg sådan umiddelbart har som anke. Hvis jeg løsner for den, så hopper den egentlig hurtigt op. Altså lige nu kan jeg stille dato og så videre på uret, men hvis jeg skal ned og fange igen, så skal jeg sådan ind og have fat i gevinden, og det synes jeg godt kan være en lille smule tricky. Nu gik det faktisk rigtig fint her. Men man skal sådan lige, altså ved nogle uger, der kører det sådan butter smooth. Her kan man mærke, at der er virkelig noget gummi i ringen, der sidder og lukker, altså pakninger. Og det er klart, at på en eller anden måde, så er det dem, der yder noget modstand, når man prøver at sætte sin skruekrone igen. Så det skal man lige være ops på. Altså ikke, at jeg synes, det er et stort problem, men det er, jeg er meget sådan ops på de her skruekroner, hvordan de egentlig sådan føles, når man sætter dem i. Og jeg synes, den her, den har helt klart noget, der må være noget massiv, eller hvad hedder det, sådan flere o-ringe. Jeg ved ikke, hvordan de har lavet det derinde, men det er i hvert fald, man føler, det er godt pakket ind. Og det skal det vel også være, når man tænker på, at det er tryk, der kan komme på det. Det er mærkeligt, at der ikke er noget beskyttelse ellers andet end den her. Så hvis man slår imod den eller et eller andet, så er det kun fordi, den er skruet fast, og den sidder, hvor den gør. Og på den måde kan det måske holde. Den er sådan lidt, altså den er let nok at gribe fat i. Den er meget høj i det, synes jeg egentlig. Jeg ved ikke, om jeg kunne have tænkt mig en lidt større krone, måske i diameter, og lidt mindre måske i højden. Så, men sådan har de altså valgt, og det har måske også noget at gøre med, at de skal have det her selvlysende materiale i selve skruekronen. Det kunne man så bare have ladet være med. Ikke? Altså, det er sådan egentlig er det ret fjollet, hvis man ser sådan på det, men sådan er der jo så mange specielle ting, man kan vælge til og fra os, og kan synes om, eller måske ikke bryder sig særlig meget om den løsning, de har fundet. Men det, jeg godt kan lide ved uret, det er, udover den smukke farve, så er det skiven derinde. Det lille hvad hedder det, sekundviser, der kører rundt derinde med propellen. Der er en lille rød markering på, så man kan følge sekunderne rundt, men det er bare et utrolig smukt, vellavet ur, synes jeg. Det er. Men prøv at gå ud og finde og søg lidt på Zelos, Zelos, og så tror jeg, I finder ud af, at det er, at det overrasker. Altså det vil jeg sige, det gør. Jeg synes gode billeder, ja, dem er der mange af, men det er altså noget andet at få det i hånden og kigge det rigtigt og mærke efter. Og det er virkelig mega lækkert. Så er der det sidste, jeg lige bør nævne, det er selve drejekransen. Drejekransen her, den er så skarp, som man tror, det er løgn. Det er 120 klik, og de ligger altså super kontant i stop op. Der er ikke noget med noget som helst slup af nogen art. Altså hvis man snakker om drejekranse, der er. Jeg har prøvet rigtig mange forskellige, men jeg tænker nok aldrig, at jeg har prøvet en, der er så skarp som den her. Den står bare klingen, og så er det lige på. Altså det er top i orden, og så skal jeg så også lige sige, at der er jo en keramisk lynette i uret her, eller selve kransen herude er keramisk, så den bliver ikke ridset, og
Og den selvlysende del, den vil også holde ganske pænt i den her drejekrans. Så et fedt ur, og jeg vil altså faktisk rate det rigtig højt som dykkerur. Det er der ingen tvivl om. Altså selvfølgelig får det point for sin enorme vandtæthed, men det får bestemt også point for sit design. Og altså sådan alt i alt er det rigtig, rigtig smukt og meget, meget let læseligt med viserne også. Der er slet ikke noget at tage fejl af. Når man ser det i mørke, er det helt, helt vildt enkelt at aflæse det. Så det er, ja, det har alt, hvad man kan ønske sig et eller andet sted, når man tænker på så fint et ur. Noget, jeg ikke er helt sikker på, faktisk, på den model, der er her, fordi jeg ved, at der findes nogle andre modeller fra den, hvor der er en heliumventil. Og om der skulle være noget i den her model, som... Altså, så det er lavet på en anden måde, det ved jeg ikke, så det slipper ud på en anden måde, det ved jeg simpelthen ikke. Men der er i hvert fald ikke en heliumsventil umiddelbart at se nogen steder, så om det foregår igennem et eller andet patenteret del med kronen, eller hvordan, det skal jeg ikke kunne sige. Men nu kommer jeg heller ikke ned på de dybder, men de her heliumpartikler kan jo så... I det her tilfælde vil det jo ikke kunne slippe ud igen, og så har man det her med, at... kan pop, der kommer et overtryk ind i uret, når den kommer op, og så på den måde, så popper glasset ud, eller et eller andet. Men altså, det er ikke noget, der giver mig bekymringer af nogen art. Det er bare interessant, at det ikke er med. Så hvad årsagen er, det leder jeg stadig lidt efter på nettet. Det kan være, at nogen af jer ved, hvorfor de har lavet det, eller hvorfor det mangler på det her, den her udgave. Men det var egentlig alt for mig, så jeg vil takke af, og selvfølgelig husk lige at give det en like. Og så, ja, så tror jeg godt, jeg kan sige, at der kommer nok ikke flere uger inden jul. Så lad mig ønske jer en rigtig god jul og et godt nytår, og pas godt på jer selv. Hej hej.